Ja. Ja, det er okay. Prøv at se. Stille og roligt. Matthæus. Matthæus. Ja. Jo. Off limits. Kom nu! It's so pretty! And it's all handmade. Squeezed his eyes shut. His hands trembled uncontrollably as he tried to lay. Okay, that is so cool. Oh my god! That is so fucking fuck. That's so cool. Oh my god. I'm excited for this one. Holy shit. Så har han lige nogle ting, der skal bages ned i skuret. Den var jeg næsten ikke en skid! Den var jeg næsten ikke en skid! Det er med ulækkert. Min bil dukker. Ah! Kind of fun. This is ridiculous. Help! I need somebody. Help! It's just anybody. Help! Dixie. Hej skat. Jeg var i gang med noget. Havde du? Ma, you enjoy this way too much. Look at that nasty as shit. You get to enjoy it the most. Dixie sidder bare derovre. Hvad fuck er det i Dego? Au. Hej. Er du inviteret nu? Okay. Jamen hej. Okay, jeg må ikke se. Okay. Honey. Seriously? Det ved du jo godt, hun kunne, skat. Jeg havde ikke lige set den komme, hvor jeg er lidt drømme. Look, honey. It's flying. It's flying. This is stressing me out. Oh my god. Oh, it's not. Wow, it's big. I like it. Well, hopefully you like it. I'm not gonna remove it. Eller også så skulle der stå øjesten. Ja, der fuck off. Fuck off. Nej, det skal der ikke stå. Det ser fucking sjovt ud. Kan alle ikke gøre det? Jeg tror, det kræver lidt fingerskills. I don't know. Jeg har aldrig øvet mig i det. Jeg gør det bare. Nu hvor er din øjensten. Nu må også lige være din.